Mit navn er Jens Jørgen Spottak. Jeg er skuespiller, uddannet på Odense Teaters elevskole her i byen for snart mange år siden, 33 år siden. Og nu er jeg her for at optræde med Rød Kanin, Hvid Kanin. Grunden til, at jeg har valgt den her film, som jeg ikke har sagt endnu. Min yndlingsfilm, eller en af mine helt store film, det er... Og det er sådan en tofilmsfætter, som jeg tror er en af de eneste film, jeg nogensinde har vendt tilbage til og set igen og igen, fordi den er super godt skruet sammen, rent dramaturgisk og fortællemæssigt, og man er hele tiden nysgerrig på den. Så det er en anbefaling herfra. Glædelig jul.